Danske sommer, jeg elsker dig, som du så ofte har svindet mig. Søren Normann, du er ansvarlig for lys og lyde, og jeg ved, I har haft en masse problemer i forbindelse med al den regn, I har haft her. Hvordan har du forløst det? Jamen, det løste ved, at jeg blev ringet op tirsdag morgen kl. 8 efter sådan 3-4 timer søvn, og jeg fik at vide, at nu stod Hyldalen altså under vand, og lyset var gået, og om ikke jeg ville komme ned og kigge på det, og så måtte vi jo, da regnen var holdt op omkring ved middagstid, så måtte vi jo starte fra en ende af og fejlsøge på det, og finde ud af, hvad havde fået vandskade osv., og så startede vi fra en ende af. Vi vidste, der var et sted nede foran scenen, hvor der nærmest stod en halv liter vand, hvor vi simpelthen måtte skille alt stikkene ad og tørre dem med varmeblæser og tørre alt af og så sætte det samme igen. Jamen, altså, det der skete den anden dag, det var jo alene af en grund. Det var, at der var nogen, der havde glemt at åbne ventilen til vores pumpsystem. Ellers havde der ikke været vand dernede. Nu skal du ind og se Gustav Vig, og her er det det gode borgerskab for ind på goddagen. Er du klar til at tage imod? Okay, ja, yes, sir. Jeg synes, det er, i forhold til det, der har foregået i meget, meget mange år, så synes jeg, at Livsens Ondskab, det er virkelig flot. Hvordan er stemningen her lige en halv time før I går på scenen? Jamen, den er fantastisk. Vi har jo godt vejr, og vi har lært at være nøjsomme nu, efter at vi har fået så meget vand, så vi vil godt mod og har lyst til at føre den af og glæder os til, at der er publikum i salen. På sådan en dag med nydeligt solskinsvejr og nyudsprungne træer kan herren se min dag er lang og streng, og så siger han, denne dreng er skabt til større ting. Der snart vil ske, Manuel Thomsen, du skal få alt det du går og venter på. Lad blot de andre gå og le, din drøm bliver opfyldt, vent og se, og så vil alting blive. Kan I komme ud, tror I, forbandet snotter? Øjleyngel. Det stykke, I skal opføre i aften, Gustav Vig, er det et stykke, du har glædet dig til at være med i? Ja, det har jeg i hvert fald. Jeg vil sige, at jeg kendte ikke romanen, før vi gik i gang med at øve på det. Og jeg må sige, der lige ud med at være individen, ham svinet, der sidder ude på gården nu. Det findes ikke. Fy fan, han mangler jeres forstand, ser du. Drik, det kan han. Men driv godt, det kan han skundt. Sidder og sviner sig til med brandvil og møver på grunden hele nat. Så kommer han hjem ud på morgenen og smider sig i dynerne. Vågner så midt på dagen, brækker sig og begynder forfra. Men Mortensen mener, han klarer decemberterminen også. Ja, det er kun svines skyld, det. Markerne buner og korn uden af den drukmås at få en sved på sin elendige pandeskal af den grund. Han er ikke ved, at det er salt hernede, manden. Og hvordan ser stuerne ud? Ja, det er en råden rensten. Madame strider i som en hund, men svinet hjælper hende jo. Ja, nu skal han jo have en lille mere. Ja, det kan han sgu hit ud af. Ukristeligt. Nå, fra mere, det skal vi jo. Men det skal ske i et roligt tilstand. Hvad kan publikum forvente sig i aften? Det ved jeg ikke. De må næsten komme og se det selv, vil jeg sige. Jeg tror nok, at vi kan i hvert fald give dem noget, som de ikke har. De har aldrig oplevet noget lignende, tror jeg godt, jeg kan sige. Fordi det er en helt speciel karakter, og en helt speciel, meget underfundig og sort humor, som man ikke har set før. Og så er der selvfølgelig noget dejlig musik og sådan nogle ting. Men det er sådan nogle mere elementer, man kender. Jeg synes, det, der er det spændende og anderledes ved den her, det er det helt specielle, som er Gustav Vig, og som jeg ikke tror, nogen andre har. Og din rolle i stykket, hvad er den? Det er Menneske Mortensen, som er Tomme Lumsens gamle ven ude fra gården. Og som er en gammel knægt, der sidder ud, eller gammel fyr, der sidder ude på møllen, ude ved den fædrene gård. Og som ikke har for mange lys i lagkagen. Jøsses, Manu, skal til Amerika? Hvad satan har levnes i tasken? Ja, det er dyrene. Knors og Hanemort. Er nu begyndt at rende rundt med dem?
En har endelig forstået, hvad det var, far sagde i drømmen. Dyrene skal betræde den faderne jord. Ha? Vi troede, det var når vi fik gården tilbage. Det er det. Det er før. Ha? Det kom til mig ude på kirkegården i aften. Stående apostel, Manuel. Du har en rev til at spekulere i tankerne. Ja, så nu har man været ude på gårdspladsen. Ha? Og på markerne og i haven. Så nu skal de betræde bygningerne. Så har man gjort, hvad Herren befalede. Du slager med en profet, Manuel. Vil du hjælpe mig? Ja, det skal jeg. Så ja. Han er blevet noget vildt i det knors, men han hyres med ham nede på gårdspladsen. Ja. Så hold fast. Så sker det, Mortensen. Så pas på. Han river den lille sas. Så jeg tager nu bare. Nej, jeg skal nok bare give mig kræet. Nej, pas på. Det er kværmt. Nej, se nu der. Knors? Knors er missebarn. Nå, Mortensen kunne godt have holdt det bedre fast. Ja, der er da ingen skade sket, mand. Ja, nu så man jo ikke, om han betrådte de faderne bygninger. Ja, hvad gjorde han så? Han sidder oppe i de faderne loftsbjælker nu. Åh, ja. Herne Mortensen ser så godt nok ikke ud til at have det så godt med. Er han død? Nej, han er død. Han ser den nemt død ud, manden. Det er godt nok heller ikke en pæn fugl mere, den. Han er ikke død, siger man. Ja, det er godt ved, at han er død. Nogen vil sige, at du ligner en bedemand. Er du også det? Ja, ja. Professionelt har jeg været rigtig bedemand, ja. Så det, at du nu skal også på scenen og spille bedemand, så det ligger dig slet ikke fjernt? Nej, absolut ikke. Absolut ikke. Det gør det ikke. Hvordan er det at være med i en forestilling, som det er i gang med her? Det er sjovt, det er spændende. Og det er jo næsten de samme mennesker, som har været med i de foregående forestillinger, vi har spillet herude. Elverhøj og Forum. Men hvad er det, der er så fascinerende ved skuespil og teater? Det sammenholdet. Sammenholdet mellem de mennesker, man er sammen med. Og så, det kan slet ikke beskrives simpelthen. En hæders mand er gået bort. Han vandrer ensom hund, Sankt Peters port. En præst står tråd. Volmer Rubæk, du sidder sådan godt afslappet og venter på, at du skal på scenen om en halv time. Er du også afslappet? Nej, det kan jeg ikke sige, ja, men jeg er spændt selvfølgelig, men det er min måde at koncentrere sig på. Det er sådan ved at forsøge at komme helt ned på jorden. Det er det bedste for mig. Du spiller Knaste, og det er jo en rolle, der virkelig kræver sin mand. Hvor meget har du forberedt dig til lige nøjagtigt den her rolle her? Ja, jeg har jo faktisk læst næsten alt, hvad Gustav Wied har skrevet. Fordi han, jeg vil ikke sige, at han går igen i, men der er tre bøger, han går igen i. Der er Pastor Sørensen og Company, der er Knaste, og så Livsens Ondskab, ikke? Men altså, han har jo altid talerør i sine romaner, ikke? Både i også Slægten og Fædrene, Edith Druer og så videre. Men jeg har faktisk læst alt, hvad han har skrevet. Kan du være så ubehøvdelt, som Knaste er? Ja, det kan jeg sagtens, for han er jo også venlig, altså, men han siger jo nogle skrappe ting til folk, ikke? Så det foregår under venlighedens maske en gang imellem. Men han hakker jo lige ind, hvor det gør ondt. Lige ind til benet. Og han kan jo ikke fordrage folks dobbeltmoral og så videre. Og alle de forarvelsesboller og kællingerne, de får i munden, når de hører hans sandheder. Så jo, jeg kan godt. Nej, det er ikke noget, jeg taler så forfærdeligt meget om. Jamen Gud, hvorfor dog? Det er sådan lidt,
Illegitim, skal jeg sige dem. Illegitim? Ja, jeg har et par tvillinger derovre. Uægte. Men et par prægtige unger, ved I hvad, fru Larsen? Jeg tror sgu, alle børn skulle være uægte. Man lægger ligesom lidt mere energi i det, hvis de forstår, hvad jeg mener. Glædelig jul. Nej, jeg ved ikke, altså. Borgerskabet har jo altid haft brug for at få et spark i røven, om jeg så må sige. Og det kan de godt tåle stadigvæk. Der er ikke sket så meget, siden vi hoppede ned fra træerne, du. Så meget har vi ikke forandret os. Så du er klar til at give borgerskabet et rigtigt skue for borgerne i aften? Lige får et spark i røven, det lover dig. Ja. Der er pæne folk i sommertøj, der rocker park og skidt på møg, der sover gøjl og larmer søj og meget mere. Ja, tak. Det er altid svært at høre ordet larm. Det er rockestag i dag, tag min nye hat på. Kom så med, så kigger vi på børnene, som vi står glat på. Ja. Der er fuldt af menneskeliv, ikke? Det er rockens dag i dag, uden at spankulere. Er der folk på to og til, de har været gode med og der gang de fine går, og de tager med hatten ned. Så der røg og jæger ud af to, men der tager selv sæst røget på, og hele byen fejrer højt og helt og Grete Mogensen, er mor Karen klar til at gå på scenen? Næsten. Jeg skal lige gøre mine rekvisitter klar. Det vil sige, jeg har sådan et fint sjal, jeg skal på i et andet, altså ikke i startbilledet, men lidt inde i forestillingen, så det skal jeg lige hen bag scenen og have hængt op på sin plads. Hvordan har du oplevet prøverne og forberedelserne til stykket her? Jamen det har været, ja det er, hvordan har jeg oplevet det? Det har været utroligt sjovt at være hernede, fordi det har været, altså selve arbejdet har jo været det samme for mig med at lære det og sætte mig ind i stoffet, ikke? Men at være sammen med de mennesker hernede, det har været en meget, meget stor oplevelse, fordi der har været sådan en, ja, sådan en begejstring, og alle knokler meget længere, end man egentlig måske synes er rimeligt indimellem, ikke? Men der er sådan en dejlig kampånd, og det skal blive godt, og derfor var det så dejligt at blive godt vejr nu her. For det har jo pladret ned de sidste to dage. Så hvor herre har ligesom ladt sin... Jeg tror nok, hvor herre tænkte, ej, de har sørme været så flittige, og de har bestilt været så ivrige, så nu skal det også lykkes. Så det håber jeg, det gør. Er du tændt på at gå på scenen? Ja, det kan nu? Du tro, jeg er. Jeg er ligesom en galophest, som lige skal derind. Det er. Vi glæder os til at komme ind og se dig. Ja, men jeg glæder mig også selv, fordi det er også dejligt for mig at spille den her rolle, som er noget andet, end jeg ellers har spillet. Jeg har lige spillet sådan en skrap tante i Showboat, hvor jeg var kaptajnens kone. Og så har jeg lige lavet revy på Folketeater, som også var noget med slag i. Og så er det så dejligt nu at skulle spille sådan en lille, forsagt, undertrykt, underkuet mor, som elsker sin søn overalt. Og jeg elsker Frank Rubik, så det passer fint. 50.000 Mor Karen! Hvad er der, mand? 50.000 Hvad sker der, mand? Mor kære lille gode vor herre, hvordan skal I dog takke dig? Se! Din ydmyge tjener kaster sig for dine fødder og priser dig af hjertets grund. Lovet være du, høje Gud, i dit høje paulon. Knæl, knæl, mor Karen, ja. Og tak din skaber, mand. Åh, mand, vel, mand, hvordan det skulle komme dertil? Kære lille gode, vor herre, vær du vred, fordi man stund over knoget mod din vilje. Men det trak jo så længe ud, inden du viste din himmelske magt. Og man er jo kun en sølle menneske. Oh, tak. Tak, kære Gud. Og mor Karen Thompson, du er en knop. Du er en sviskeblomme. Og mor, en af den skidt søn, en rigtig dårlig søn. Nej, du har det. Jo, man har.
Hvor er det altid været mod ens kære mor, som man burde. Men nu skal det blive anderledes. Alting bliver anderledes. For i dag vil man være god mod alle mennesker i hele verden. Åh, lille Manuel, Manuel, sådan. 12.500, ja. Det er 12.500. Jeg forstår ingenting. Jeg forstår slet ingenting. Den fædrene går, skal atter blive vor. Den dag man tager nøglerne frem til sit elskede barndoms hjem. Ja, mor! Ja, ja, kom så, mor! Kom så! Ja, ja. Jeg står her sammen med amtsborgmester Ivan Olsen og kulturvalgsformand Lisbeth. Nu har I set første akt af Livsens Ondskab. Hvad synes I om det? Det er imponerende flot. Jeg synes, at det er jo, for det første, så er der nogle omgivelser, og så har vi nogle meget, meget dygtige, synes jeg. Og engagerede, ja, der er simpelthen så mange med, og det er det, der skaber liv i hverdagen. Og det er det, der gør det dejligt at bo i Storstrøm sammen, at man har fået sat så meget skub i kulturen. Lisbeth, nu... Det med kultur, det er jo lige dig. Du er færdig jo på de boende gulve i København og det Kongelige Teater og din. Og nu sætter du så her og ser, hvor det er professionelt og det er amatører. Hvordan er din vurdering af det, vi har set indtil nu? Jamen, jeg synes, de er fantastisk gode. Jeg synes simpelthen, det har været blændende godt. Altså, jeg synes, de kan deres ting, og det er rigtig skægt. Og jeg synes også, det er så sjovt at se, at vi har lige siddet og bladet programmet igennem. Det er jo en utrolig masse mennesker, der er involveret i at få sådan et arrangement som det her til at køre. Og på trods af regn og slud og storm og jeg ved ikke hvad, så kører det jo bare. De har jo simpelthen, de må have brugt så meget energi de sidste døgn her på, for det her til at lykkes i aften. Så. Men nu slår de til, nu kører det bare, det er simpelthen flot. Den folkelige kultur, kan man vel kalde det her, det er jo noget af det, der gror nedefra, som amtsborgmesteren var lidt inde på før. Er det den form for kultur, der skal have lidt mere støtte? Jamen, jeg synes, det de gør hernede, det er, at de forener både de professionelle kræfter med det at være en masse, der er involveret i lokalsamfundet. Så de gør jo begge dele. De satser jo netop også på kvaliteten i det, de laver hernede. Fordi de er jo ikke gået på kompromis, hverken med musik eller den kunstneriske fremførelse eller noget andet. De gør jo det hele. Så de har jo både bredden og eliten med, hvis du endelig gerne vil have sådan nogle etiketter på, som jeg ikke bryder mig så meget om. Jeg synes, det smadrer godt. Det er virkelig noget af det, som det kan vi også se på opbakningen hertil. Der er jo folk, der sidder her og hygger sig i, som aften skrider frem, og regnen heldigvis ikke falder. Yeah. Det er jo pragtfuldt. Sving nu pokalen og skål for kvinder og sang, for livet er til for at lykkes. Fyld nu glasset op, og du ikke må være glad, der er plads til. Hvordan synes du om den her? Jeg synes, det er jo altid. De gjorde det knaldgodt. Og... Hvad var der sådan helt specielt ved forestillingen i dag? Det var lys og lyd og deres kostymer. Det var rigtig godt. De spillede rigtig godt. Så du er fuldt tilfreds? Fuldt til, ja. Du har høj cigarføring i dag. Er det på grund af forestillingen i dag? Ja, det er det nok. Hvad synes du om forestillingen? Jamen, jeg synes, den var pragtfuld. Den levede fuldt op til det, jeg havde forventet. Og det, ja, men det gør jeg altid, når jeg er i Nørregade Teater. Så. Det, der er offeret på Hyldedalen her, har det levet op til dine forventninger?
Jeg tænker her på istandsættelsen. Ja, absolut. Og i øvrigt, så synes jeg, det var meget skægt at se, at kulisserne havde taget lidt skade af noget vand. Det gjorde jo egentlig bare, at de lignede nogle bygninger fra den gang, der formentlig altid indeholdt en eller anden vandskade. Så det hele var perfekt? Jamen, jeg synes, yes, det var flot. Jeg har jo sagt de her ting 100 gange, jeg siger dem igen. Jeg er så ufattelig imponeret over den indsats, I har lagt i det her. Det er fuldstændig forrygende, at vi overhovedet kom til at spille i dag, oven på alle de problemer, vi har haft den sidste uge. Det synes jeg også et eller andet sted er et mirakel. Der er åbenbart noget at bede til heroppe alligevel. Det er alt sammen i nat. Jeg vil bare sige, at jeg er utrolig glad. Jeg synes, det gik fantastisk godt i dag. Vi har nogle små ting. Men der er strammeprøver og strygeprøver klokken 4, Folmer. Der er en enkelt scene eller to i anden akter mig ud. Jeg tror, det er to af dine. Nej, det er meget flot, og vi kan kun være stolte af, at det er gået, som det er. Tak. Så vil jeg lige have lov at sige tak for Grete og mig, fordi vi får lov at være med hernede, for det har været en stor, stor fornøjelse. Hold kæft, hvor har det været skægt. Tak i lige måde. Skål. Fornøjelsen er også på vores side. Niels Bang Mikkelsen, nu har du overværet livsens ondskab her i Hylddalen. Og hvad siger så en specialist som dig? Jeg er jo teatergænger og teaterelsker. Jeg har ikke oplevet noget lignende. Det er dansk, det er vidunderligt. Stedet hernede er imponerende. Og så må jeg sige, at han kommune, der stiller sådan noget på benene for sine borgere, det er fantastisk. Det er fantastisk, og man kan jo se, når man ser ud over rækkerne som i aften, at borgerne værdsætter det også. Og det skal de altså blive ved med. For det holder liv i alt teater. Sådan noget her. Det var en fantastisk oplevelse. Og det er det, der glæder mig mest. Du nyder champagne, Jørgen Hansen. Er du tilfreds med aftenen? Ja, helt sikkert. Altså, jeg synes, det går utrolig godt. Og det, vi har været igennem op til, og det, vi har kæmpet med, at vi så kan lave sådan en premiere, som vi har lavet her med. Der var selvfølgelig fejl, det klart, ikke? Men det var meget, meget, meget få. Vi havde forventet, at det ville være værre. Men det gik jo utrolig godt, og skuespillerne lagde os virkelig alle kræfter i. Så der er grund til at feste nu, synes jeg. Og folk kunne lide det. Jeg gik og snakkede med en del, der var på vej hjem, og de synes godt om det, vi har lavet. Så vi er glade i aften. Meget glade. Der var et par enkelte få tomme pladser her i Hylddalen. Ja, det er det skal vel ændres til de næste par aftener?
Jamen, det er ændret allerede til i morgen, fordi i morgen er der totalt usolgt. Der bliver der brug for alle stolene her i Hyldal, så der bliver endnu flere mennesker, der bliver på 100 mere, end der var i aften, så der bliver virkelig tryk på. Hvordan i det hele taget, når vi kigger på noget så grimt som økonomi, det skal vi også tale en gang imellem, ja. Bliver der overskud til slut? Ja, det gør der. Vi er begyndt at skrive plus foran nu, så også på det har vi, har vi det roligt. Altså, vi er kommet over hurdlen med at, få plus foran. Vi har ikke minus foran mere, heldigvis. Vil det sige, at vi som borgere her omkring Maribo, hvor vi kan se frem til, at igen næste år, så bliver der en eller anden flot forestilling i Hyldalen? Nej, ikke til næste år. Altså, vi har jo ligesom lavet kadencen, så det er hver anden år, for vi har ikke kræfter til at lave det hver år. Hver anden år satser vi på at kunne komme her. Og det tror jeg, vi kan regne med, at vi gør igen. Altså, vi ses i Hyldalen i år 2003? Det tror jeg, vi gør. Det tror jeg, vi gør. Jeg tror, der er så mange kræfter i gang, så det kan man vist ikke stoppe. Det tror jeg, det bliver svært at holde. Det kommer helt af sig selv, så det tror jeg. Skal du have en lille kys? Fru Heilbunds. Nej, fru Larsen. Ja. Fru Larsen. Fru Larsen. Ja. Pas på for afløsbollen, den ikke løber sig op. Men nu er det begejstringsbollen, hun har. Ja. Er du tilfreds med, som forestillingen i det hele taget har kørt, og alle jeres forberedelser står aftenen mål med det? Det synes jeg, den gør. Altså, man må... Det er jo svært at se hen over den sidste uge, hvor vi har haft så forfærdeligt mange tekniske problemer og vandproblemer og alt det her. Men når det er lagt bag os, og det er det jo, når det går, som det gør, så glemmer man jo det. Så synes jeg, at hvis man skal betragte hele projektet, så har det været fantastisk at have med at gøre. Folk har lagt en helt forrygende energi i det. Altså, hvad vi har budt folk af prøveplaner af arbejdsopgaver i det her, det er utroligt, at der ikke er nogen, der har løbet skrigende væk, og det er der ikke. Jeg synes, vi har haft det sjovt. Det har været en hård omgang, men vi har også haft det dejligt. Det er et fantastisk dejligt materiale at arbejde med, og folk er gået til det med en glæde og en entusiasme, som slår alt. Altså. For uden at du instruerer og så har på den nærmeste hovedrollen, er det svært at kombinere? Ja, det er hæsligt, når det går sådan her. Fordi jeg plejer normalt, jeg har før prøvet at instruere og spille, så plejer jeg at bruge sådan den sidste uges tid på min egen rolle. Så er de andre ting på plads, så kan jeg sådan arbejde med det, jeg selv skal gøre. Og det har jeg ikke, synes jeg ikke rigtig har haft tid til i år. Så jeg tror sådan i løbet af at hen ad lørdag, tror jeg, jeg er ved at have Thompson sådan helt på plads. Det er hæsligt at skulle begge dele, men det er også sjovt. Altså, så, sådan er det. Men det er slidet værd? Ja, det er det. Det er fantastisk. Det er det. Det vil jeg ikke undvære. Det er, og stedet her, og menneskene. Og, nej, det er fantastisk at have med at gøre.